Vi er her i dag for at indvie Danmarks første kvantekrypterede fiberforbindelse. Det er en helt almindelig internetfiberforbindelse mellem Københavns Universitet og Danmarks Tekniske Universitet. Den er bare kvantekrypteret, og det gør, at den er 100% sikker. Og det er første gang i Danmark, at vi viser det. Vi står for store trusler i forhold til vores infrastruktur med flere og flere hackerangreb. Og i fremtiden vil der måske endda komme en kvantecomputer, som vi kunne hacke og bryde alle de koder, vi bruger i dag. Så derfor bliver vi nødt til at udvikle nogle helt nye teknologier. Og kvantekryptering, det er måske vejen frem. Jeg har nu startet den kvantekrypterede forbindelse fra Niels Bohr Instituttet til DTU. Er der hul igennem det til? Ja, her er DTU. Det er jo fantastisk at få lov til at være til stede sådan set, med sådan en lejlighed som det her, hvor dansk forskning, dansk teknologi i hænderne på nogle af vores allerdygtigste folk i samarbejde med Niels Bohr Instituttet og virksomheder faktisk er i stand til at lave noget, der er ikke bare bedst i Danmark, men bedst i verden. Det kan man ikke lade være med at være smadderstolt af.